Okay, problemformuleringen lyder: hvilke betydning har EU og EU-lovgivningen for borgerne i medlemslandene? Underspørgsmålene er: hvordan spiller Europaparlamentet, Kommissionen og Ministerrådet sammen i forhold til det overstatslige arbejde? Hvori består den danske euroskepsis, og hvorfor opstår den? Og hvordan bringes EU tættere på borgerne? Ud fra bilag 1, EU-landene enes om regler imod social dumping, kommer samarbejdet med Europaparlamentet, Kommissionen og Ministerrådet til udtryk. Social dumping er et generelt problem i EU-landene, og derfor har landenes beskæftigelsesminister kommet til enighed om, hvordan de vil håndtere social dumping i fremtiden. Inden for EU-samarbejdet bruger man direktiver, som er en EU-retsregel, der skal gennemføres via national lovgivning i hvert enkelt EU-land. Og i bilag 1 ses det, at et nyt lovgivningsinitiativ vedrørende social dumping er blevet forhandlet, og det her forslag det kommer så fra Kommissionen, som sender det videre til Ministerrådet og Europaparlamentet, som så vedtager og forvalter lovgivningen. Dette ses i bilaget, da beskæftigelsesminister Mette Frederiksen sammen med sine kollegaer har forvandlet omkring dette lovgivningsinitiativ vedrørende social dumping. Kommissær Laszlo Andor han er positivt indstillet over for det her forslag og opfordrer til snarest muligt at tage forhandlingen op med Europaparlamentet. I boks D, mellemstatsligt og overstatsligt samarbejde, vises EU's beslutningsmetode i henholdsvis overstatsligt samarbejde og mellemstatsligt samarbejde. Det overstatslige samarbejde er tildelt en suverænitet af medlemslandene, hvilket betyder, at der ikke er et mellemled fra EU til borgerne. Dette fællesskab kan udstede lovgivning, som direkte virker i medlemslandene. I tabellen ses det, at kommissionen har monopol og dermed eneret til de lovgivningsmæssige initiativer. Ministerrådet træffer beslutninger via kvalificeret flertal, og Europaparlamentets rolle er så at medvirke i lovgivningssamarbejdet. Danmark de var allerede med i EU's første udvidelsesrunde, som skete 1. januar 1973. Og det er siden da sket, at Danmark de 2 gange har stemt nej til forslag fra EU. Og det var med Maastricht-traktaten og den fælles møntfod euroen. Selv ved fravalget af Maastricht-traktaten og euroen, der var det faktisk meget tæt løb, fordi at hvis der havde været nogle få stemmer mere, så havde tingene måske set helt anderledes ud. Ved Maastricht-traktaten der stemte 50,7% nej, mens hele 49,3% de stemte ja. Og da det kom til euroen, der var der faktisk en lille smule større enighed ved den danske deltagelse, men kun meget let, fordi her der stemte 53,2% for imod, og 46,8% de stemte for. Så er der det, at der er mange i dag, der vil mene, at der i Danmark er ret stor euroskepsis, men ud fra tabellerne, som vi kan se i bilag 2, der er det faktisk ikke tilfældet. Danmarks grund til optagelse i EU, det har altid været økonomiske grunde, og det har sidenhen også været det, som meningsmålingerne i Danmark de har været på baggrund af. Men afstemningen blev lavet i 2005 i Danmark om, hvordan at EU ifølge danskerne havde påvirket Danmark positivt eller negativt. Og punkterne på det her, det var følgende i eksport, industri, landets sikkerhed, levestandard, landbrug, servicesektor og arbejdsløshed. Resultaterne, det var, at der i alle kategorier, der blev der stemt for, at EU havde haft positiv påvirkning på Danmark. Kun ved arbejdsløsheden, der var tallet en smule lavt, hvor det var 52%, der mente, at EU havde haft en god effekt, 36%, der mente, at EU havde haft dårlig effekt, og 12%, der ikke rigtig vidste, hvad de skulle mene. Ellers så var det sådan, at ved kategorierne eksport, industri og landbrug, der viste sig, at det var den højeste score, der var for hele EU. Generelt der ses det, at populariteten over for EU den er faldet i takt med, at Europaparlamentet de har fået mere indflydelse på beslutningerne. I 1986 der lå valgdeltagelsen til Europaparlamentets valget på lige over 60%, mens den i 2003 er faldet til hele 9%. Og så samtidig så kan man se, at Europaparlamentets indflydelse den er steget fra 0% i 1986 til lige over 20% i 2003. Ligeledes så ses det, at når det kommer til tilfredshed med demokratiet i EU, så er der faktisk også en stigende procentdel i Danmark, der synes godt om EU. Fra 1994 til 2004 der er den danske tilfredshed med EU steget fra 41% til 53%. Og i 2004 der lå gennemsnittet for tilfredsheden med demokratiet i EU i hele Europa på 43%. Så her kan vi se, at Danmark faktisk ligger langt over gennemsnittet, når det kommer til tilfredsheden. Så hvor stammer den danske euroskepsis egentlig fra, når det udefra ser ud til, at der er langt større opbakning om EU i Danmark, end der er i resten af medlemslandene? Meget af den danske euroskepsis, den ligger i suveræniteten. Fordi mange af danskerne, de bryder sig ikke om udefra kommende beslutninger, når det kommer til staten. Der ligger en bekymring eller en skepsis i et forenet Vesteuropa, hvor den danske nationalitet den ikke får lov at skinne igennem, samt en EU-regering. Begge disse de vil medføre overnationalt arbejde i højere grad, noget som Danmark de gerne vil undgå. Specielt i 80'erne og 90'erne, der spillede det her en stor rolle.
I dag der er skepsisen dog mest rettet mod dannelsen af en sådan egentlig politisk EU-union. I 2005 der var det 46% i Danmark mod ideen om en politisk EU-union, og der var gennemsnitstallet i resten af EU-landene på 31%. Så her der kan man se den danske suverænitets euroskepsis meget tydeligt. Danmark de er altså ikke villige til sådan at overdrage deres suverænitet til EU. Borgerne i EU de føler sig ikke som en del af organisationen EU. Kun 45,7% af borgerne stemte ved sidste Europaparlamentsvalg. Og det grunder blandt andet i, at EU ikke er et identificerbart politisk objekt, som kommissionsformand Jacques Delors kalder for en UPO, et uidentificerbart politisk objekt. EU er hverken en nationalstat eller en international organisation. Der er et ønske fra borgernes side om, at EU skal forbedre 3 punkter, og det er blandt andet først levere konkrete svar, 2. kommunikationen fra EU til borgerne skal være bedre, og 3. demokratisk tilstand. Hvis de her 3 punkter de skal opnås, så bliver borgerne nødt til i højere grad at blive involveret i EU og EU-lovgivningen. Og som EU's kommissær for presse og kommunikation, Margot Wallström, siger, det europæiske projekt kan kun overleve, hvis borgerne føler, at det er deres projekt. Borgerne i EU de bliver repræsenteret direkte og indirekte. Det indirekte demokrati det foregår via de politikere, som vi stemmer ind i Europaparlamentet. Havde vi kun den direkte metode, ville EU som nationalstat opstå, og det betyder, at EU vil komme til at ligne en stat. Det indirekte demokrati, eller også kaldet det repræsentative demokratier, sker, når borgerne repræsenteres via de politikere, de har stemt ind i landets folketing, og på den måde er det ministrene, der får et mandat til EU. Så hvis vi derimod gør mere brug af det indirekte demokrati, vil EU komme til at minde mere om en traditionel international organisation, ligesom for eksempel FN. Ja, så spørgsmålet er, hvad er bedst? Det indirekte demokrati vil fremme borgernes ønsker om at føle sig tættere på EU, på grund af princippet om en borger, en stemme, og vil på den måde få mere indflydelse. Borgerne vil via det direkte demokrati blive nødsaget til at tage stilling til EU's problematikker, og det vil være et værn mod folkeførende politikere. Ulemperne ved det er, at befolkningen kommer til at sætte deres stemme ud fra personlige interesser frem for et helhedssyn. Og en anden ulempe er, at det ikke ligger i særlig mange interesse at få et United States of Europe, som muligvis vil opstå ved det. Det indirekte demokrati det er en god måde, hvorpå man kan vælge blandt konkurrerende eliter, samtidig med at borgerne slipper for at sætte sig ind i en masse politiske emner og tage stilling til dem. Det indirekte demokrati fremmer også borgernes ønske om, at EU faktisk leverer varen, fordi vi sikrer, at der er kvalificerede mandater, der tager beslutningerne. Og de som er i stand til at vægte helhedssynet frem for de personlige interesser. Ulemperne ved det indirekte demokrati er, at der er en stor risiko for flertalsdiktatur, men mest af alt risikoen for et elitedemokrati. Særligt i en organisation som EU, hvor så mange toppolitikere er samlet, er risikoen for elitedemokrati stor. Ifølge Robert A. Dahl, som er amerikansk politolog og anerkendt demokratiteoretiker, er nogle af kriterierne for det ideelle demokrati blandt andet lighed i valg, altså at alle skal have samme mulighed for at stemme. Og det har EU på nuværende tidspunkt i en vis grad, men i flere situationer bliver der truffet beslutninger uden borgernes indflydelse. Og udover det er det vigtigt, at ingen bliver udelukket for informationer vedrørende EU's lovgivning og beslutninger. Og derfor er et vigtigt kriterium, at der er god mediedækning. Hovedsageligt opfylder EU mange af Dahls kriterier. Det kan bare gøres bedre og i højere grad. Men idealet om perfekt demokrati er ifølge Dahl umuligt at opnå. Så konklusionen er, at den danske euroskepsis opstår ud fra suveræniteten. EU har ifølge danskerne haft positiv påvirkning på Danmark, og det er kun når det kommer til EU som stat, at skepsisen opstår. EU's borgere ser på nuværende tidspunkt ikke sig selv som knyttet til EU og identificerer sig ikke selv som EU-borgere. For at opnå mere engagement for borgerne skal EU opfylde 3 krav. De skal levere konkrete svar, forbedre kommunikationen fra EU til borgerne og forbedre den demokratiske tilstand. Og at det er umuligt at opnå det ideelle demokrati.